Jeg tror, det er første gang, vi griller i år, skal. Og det er endda været så varmt. Det er faktisk ikke helt rigtigt. Er det ikke rigtigt? Nej. Ej, vi grillede, da vi var i sommerhus. I, hvad var det? Marts måned? Ja. I marts måned, ja, det er rigtigt. Det var i Nordsjælland. Ja, men det er faktisk gang, vi er i gang i. Jeg har hjemme tænkt på. Ja, skal I to af pølser? Og Amalie, hvor mange år er det lige, du er? 4. Nej, hun er 4. Så er der pølser. Hvem er 2? Det er Sofia, der er 2. Nej. Og Amalie er 4. Sofia er 2. Nej. Og Amalie er 4. Nej. Nej. Stop, Amalie, siger hun. Nej. Har du savnet hende? Se, far han er ved at tage pølserne nu. Sagde den puff, eller hvad? Ej, hvor I fjoller. I fjoller. Nå, skulle holde ikke så mere. Hej, skat. Jamen, hvorfor driller du, Sofia? Hvad siger hun? Det er meget lidt. Meget lidt, møs. Er det det, hun siger? Nej, jeg går ikke. Nej, du skal ikke gå selv derfra, Karla. Du skal ikke hoppe ned herude, skal jeg. Du kan få hvidløgsflødet. Ja. Skal ikke gå over til grillen, hvad? Ej, Sofia, bliv lige her. Så gå ind i stuen, så får du pøls. Så får du pøls.